Jeg skal simpelthen sove i telt i dag. Alene. Ude i en skov. All alone. Jeg skal lave noget mad. Noget bål. Ellers det kan ikke andet end at gå galt. Skal jeg bare til hjem? Skal jeg det? Nej. Altså 100, jeg tager hjem i nat. Jeg ved det bare. Jeg bliver fucking bange. Oh my fucking god, ja. Lad os komme ind i det. Så nu skal vi sgu overleve i et 100-kroners telt fra Harald Nyborg. Du, let's put it to the test. Det er i hvert fald ikke vant til, det ved jeg. Så lad os håbe på no way. Kan man godt være én mand og bare sætte op? Det her det er jo et to-mands telt. Kan man så være to til at sætte det op? Det er vådt. Det er stadig vådt fra da det var vådt. Måske er det muggen. Hvad er det her for noget lort? Kom så. Det sover jeg ikke i. Det lugter muggen. Ah, for mig. De kommer her lige. Asiatter. Det gør jeg simpelthen ikke. Sådan. Jeg har lyst til nogle pandekager. Så vi starter et bål. Jeg har aldrig prøvet det før. Lad mig lige take a break. Altså thank god, at min onkel har givet mig det her, for ellers havde jeg ikke fået en lighter eller noget som helst med. Ej. Det kunne da roligt have gået galt. Jeg havde aldrig fået noget at spise. For jeg havde aldrig kommet ud af den her skov igen. Er du klar over, hvor hårdt det var? Kom herhen. Det tror jeg faktisk ikke. Okay, jeg finder lige en masse små grene, så vi kan tænde op. Fuck, jeg er klog. Jeg tror, at det her er fint. Ej, jeg ved det. Jeg har ingen idé. Så gør man ikke sådan der i hvert fald. Altså, jeg kan ikke engang finde ud af at bruge en tændstik. Den knækkede. Ej, fuck, det er løgn. Det er løgn. Det... Åh! Fuck mit liv. Ja! Der er ild. Please, skal jeg have flere grene? Hvis jeg lige har startet mit eget bål, ikke? Jeg har fået mit eget bål, jeg har fået mit eget bål. Jeg har ødelagt mit eget bål. Eller hvad? Nej, jo. Kom nu bare. Jeg har ikke tid til alt det pjat der. Der er ild! Men der er jo ild. Der er nogen, der har været en gave her. De har lagt den her til mig. Hvor er I søde? Hvornår ligger man den her i? Skal jeg hakke den over? Jeg har absolut ingen idé. Det jeg har at gøre godt med, det er den her lille fætter, der ikke engang er større end min egen hånd. Men hvad skal jeg nogensinde gøre? Jeg begynder... Nej! Åh, det var lige ved at falde. Den bare i. Det kommer ikke til at ske det her. Kom nu bare. Burn it up. Burn it up. Det er noget alle vores tørrende grene, så der er noget protein på det. Cause you know me. Ej! Her er nogle æg, og der skal 3 æg i. Og så skal det vel... Vi putter bare lidt vand i, og... Så ryger vi ud alle veje fra. Okay. Ja, se!
Åh, excitement. Ah. Bare der kommer Nutella på, så tror jeg det er fint. Jeg har ikke nogen paletkniv med, jeg har ikke noget med faktisk, når jeg tænker over det. Så. Jeg har sådan en her gaffel noget. Jeg skulle have taget en paletkniv med. Alt mad over bål. Er seriøst. Det bedste. Mit bål gik skud. Nu får vi fandme hakket den her over. Fucking lorte. Motherfuck. Okay, jeg skal have lavet noget kartoffel, og jeg skal da koge noget vand. Og jeg har håbet lidt på, at jeg kan gøre det på det her. Ej, ikke min tandstikker, for det røg ned i bunden. Jeg tænker, at jeg prøver at gøre det over bålet, fordi det er lidt sejere. Jeg hælder lige noget vand i. Jeg har nogle kartofler. Hold kæft, hvor har jeg et rodet køkken. But. Kniv har jeg husket. Jeg vil lave noget. Brændt kærlighed. Vi er overhovedet ikke samme størrelse, det her. De er ikke blevet skyllet, men ej, hvor er det hyggeligt tøst. Do this more. Altså, jeg var ved at tage mig selv fra at gøre det. Ej, det er hyggeligt. Og jeg har lavet mit eget bål. Det, altså, det kommer folk til at høre for. Altså, jeg kommer til at prale om det. Det må jeg bare sige. Ja, det kan godt være, det gik i stykker. Og det måske gør det igen. En gang. But I don't care. Altså, jeg ved ikke, hvad fuck det er, jeg laver, seriøst. Ja. Altså, det er ikke sådan helt gået op for mig endnu, at jeg skal sove i telt. Alene i en skov, tror jeg. Jeg tror, jeg går i panik. Faktisk. Måske ikke. Måske er jeg for bagdags alligevel. Som jeg går og spiller. Men nu sidder jeg og venter på mit kartoffel er færdig. Og så spiser jeg min pandekage. Og lyder livet. Og jeg ved ærligt talt ikke, om den kan tåle. Men det er jo metal. Det bliver nok bare helt rødt af gløding. Og det er måske heller ikke så godt. Bare hygge sig selv. Så længe jeg har kogt lidt. Girl, næste gang tænker jeg det her igennem. Det blev sgu lidt en impulskøb. Ligesom den sprit, jeg købte til 25 kroner på tanken. Det synes jeg var lidt dyrt. Men det opdagede jeg først bagefter, da kortet var sat på. Og så er jeg afvist. Det kan vi sgu godt. Ej, wow. Det var virkelig, virkelig rart. Ej, hvor ser det fint ud. Jeg håber, mine kartofler. Skal vi lige kigge til dem? Okay, mine kartofler er færdige, tror jeg. Og bålet er vildt godt i gang. Det er ikke så godt, tror jeg. Måske. Nu bruger jeg den, der var ovenpå, bruger jeg til at lave bacon. Fordi den er jo måske lidt varm. Og jeg finder ud af, at jeg har taget sådan en her med. Så jeg kan mose kartoflerne, og nu kan jeg også bruge den til at røge bacon. Ja, det bliver nok aldrig færdigt. Imens det måske en eller anden dag bliver færdig, så skærer jeg nogle løg.
Ej, hvor tager det lang tid, mand. Ej! Det... Ah, hvor er det dumt. I'm pretty. Det har jeg slet ikke overskud til. Okay, jeg tror, det er nogen, der fisker. Det håber jeg i hvert fald. I was about to start my car og løbe. Men der er 2,5 km hen til min bil. Så jeg kan ikke løbe med alle de ting. Au, for satan! Lad os lige have lidt af vores fedt oven på vores bacon igen. Yes! Skal vi lige have de der kartofler op på en eller anden måde? Nej, der sidder baconene på selvfølgelig. Fuck, hvad gør jeg? Vi gør lige sådan her. Ja, tæt på. Altså, de skulle helst gerne blive crisp. Det føler jeg ikke helt, de gør. Men... Okay, mine kartofler er færdige, tror jeg. Jeg er ikke sikker, men jeg hælder i hvert fald vandet fra nu. Så. Nu prøver jeg at gøre det til noget kartoffelmos. Au, satan. Løg er done. Og min bacon. Tænker det smarteste vil være at få det hele over i den her. For den her, den er jo fucking varm. Der er meget. Okay. Jeg var lige ved at miste alt mit bacon. Der var sten i. Det er der muligvis i det hele, så. Ja. Ja. Jeg kan jo lyde. Igen. Altså, I skal sgu ikke, don't be surprised, hvis jeg lige pludselig ligger op i min egen seng. Fuck, hvor er det fantastisk, det her. Bål er stadig i gang. Jeg har mad, der er varmt. Jeg har wow. Helt mørkt. Absolut se noget, når jeg ikke har lyst til. Næste season af Mørkeland, altså. Hallo? Nå. Hvilket andet er der at gøre ved det? End at tage sådan en her. Altså bare står en mand bag mig lige pludselig. Altså, jeg har en kniv og en øks. Okay, så klokken er 8:30. Jeg ville se en film, og intet bedre end The Legend of Tarzan. Jeg føler mig bare Tarzan-agtig i dag. Så jeg tænkte, that's of course, hvad vi skal se. Og jeg har et eller andet sted, jeg skal have. Jeg har fandme ikke fået min Pringles med hernede. Traditionstro, det er, at der er altid alkohol på vores shelter-tur. Jeg har bare aldrig gjort det, men nu er jeg alene, så det skal blive pissegodt. Tag et shot. Nu prøver vi. Det... Kæft, den var stærk. Det er sgu godt med sådan en lille shot der. Det kan lige dulme nerverne til, at jeg ikke fucking på noget. Lige pludselig have en økse i hovedet eller sådan noget. Ej, shit. Det var da godt, jeg skal i hvert fald ikke have en mere. Okay, klokken er 11. Jeg er mega
Og jeg skal ud og tisse på et tidspunkt. Så det. Hvad fuck er det, jeg har rodet mig ud i? Det var værre end shuttet. Jeg er ikke så bange lige nu, som jeg var før, for jeg har lige været ude at tisse, så jeg er ikke så bange. Men lad os håbe, jeg kan sove en hel nat søvn. Godnat. Let's pray, at jeg vågner. Syv-ti. Og der er duk over vandet også. Har på ingen måde sovet. Som i år. Jeg tror måske, jeg har fået de der 20 minutter, men det har været fucking godt. Og jeg har frosset, jeg ved ikke hvad. Men det er så flot at vågne op til. Sæsse! Ej, hvor dejligt. Så til morgenmad, der laver vi. Se det der, det har jeg selv lavet. Til morgenmad har jeg lavet nogle, har jeg fået, taget nogle toast med. Og så laver vi et hul i dem, for det gør vi også altid. Og så tager vi et æg i. Jeg har 3 æg tilbage. Så kan være, jeg laver noget scramble egg med det sidste, hvis jeg kan have mere. Men jeg har også en pandekage tilbage, jeg kan lave. Så det er the plan. Det kunne jo passe med, at man havde noget varmt at drikke. Men der har jeg heller ikke tænkt hen endnu. Næste gang. Der bliver ikke nogen næste gang. Jeg skal fandme ikke. Jeg skal have en ny sovepose. Jeg har jo ikke sovet i det eneste moment. Det er forfærdeligt. Men jeg vil sige, at det er det værd, når man vågner op til det her. Altså, det er fandme smukt. Men er det sådan nu? Jeg ved aldrig, hvornår bålet er klar, og hvornår det ikke er klar. Og jeg har lyst til mad nu, så jeg laver mad nu. Altså, det er ikke lidt farligt, når der er bål. Ah, Emma, det er så typisk mig. Jeg har ingen tålmodighed. Fuck, det fantastisk det her. Okay, jeg har fået sådan en her med veninder. Fra Bali, tror jeg, der er et eller andet sted. Okay, jeg skal rydde min camp op nu. Og så tror jeg, at jeg begynder at tage hjem igen.